Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Nu kommer der en af vores grej-videoer, for jeg har endnu engang fundet noget super godt sygrej, som du faktisk ikke kan undvære. Det er Clovers sømguide, og nu skal jeg vise jer, hvordan man bruger den. Det er simpelthen en lille lineal konstruktion, som man kan montere på sin symaskine. Den kan bruges på alle symaskiner. Det man lige skal tjekke, det er, at der skal være minimum 8 mm, når nålen er i bunden, fra skruen og ned til stængpladen. Altså den afstand her skal være på 8 mm. Det skal man tjekke på sin symaskine. Når man pakker sin sømguide ud, så er der en lille film, man skal fjerne her fra bagsiden af linealen. Det er simpelthen et klæbemateriale, der sidder på bagsiden, som sidder fast på symaskinen. Så man skal sørge for, at sin symaskine er støvet godt af, at der ikke er en masse fnuller, fordi det fnuller vil selvfølgelig følge med på linealen. Og så har man en lille skabelon med, hvor man kan justere sin sømmerum. Så hvis jeg nu for eksempel skulle sy efter et engelsk symønster med 1,5 cm sømmerum, så kan jeg gå ind og sætte min nål ned her ved 1,5, når jeg har nålen i midten. Kører jeg lige nålen ned i hullet, så kan jeg placere min lineal lige efter skabelonen. Så vil jeg kunne få en væg at sy op af, som er præcis 1,5 cm. Jeg ved godt, at vi har angivelserne på stingpladerne, men det kan altså godt være rart med den der støtte op af linealen, så vi bare kan præcis holde vores sømmerum her, fordi stoffet ligesom ligger sig op af linealen. Hvis det er nogle meget lange stykker, man har brug for at styre, så kan man samle de to linealer, så vi kan forlænge vores lineal. Og har man for eksempel brug for at sy i rundinger, så kan man lægge linealen ind her på den korte led. Hvis man for eksempel skulle lave en stay stitch eller en holdestikning her rundt i en kant, jamen så har jeg rundingen her at følge rundt. Så jeg igen får en ensartet søm. Man kan også montere dem på begge sider. Hvis jeg har brug for en kanal, jeg skal sy mine stropper igennem for eksempel. Så på den måde her, så kan jeg simpelthen lave et styr, som gør, at tingene ligger fuldstændig glat herinde imellem. Så en smart lille sag her med Clovers sømguide, som kan endevendes hele vejen rundt om din trykfod og udnyttes på alle leder og kanter og forlænges. Og der er for øvrigt også en vejledning med på dansk, hvordan du bruger din lineal. Samtidig kan man vedligeholde den, hvis den bliver nullet her på undersiden. Jamen så er det den type klister, som bare lige skal skylles af. Ned i noget vand, og så skylles af for at fjerne det nuller, og så lige ligger tørre, så bliver den hæftende igen i klisteret. Når man skal opbevare sin lineal, så sætter man den simpelthen her på den lille skabelon. Igen, så ikke de får støv. Og de sidder altså godt fast. Sådan her. Så sidder linealen altså med den klæbende flade dækket af skabelonen. Så det er måden at opbevare linealen på. Så endnu en gang et super godt grej, som vi bare ikke kan undvære. For at passe godt på din Clover sømguide, så skal du undgå høj varme, sollys og fugtighed. Det er det, der kan udtørre klæbeeffekten. Og det er vigtigt at passe godt på sit grej. Så rigtig god fornøjelse.